Hey, og velkommen til den her video om, hvordan du opretter din tilmeldingsformular. Den formular, som nye medlemmer bliver mødt af, når de gerne vil sige ja tak til at modtage dine kampagner. Når du er her på dit dashboard, så klikker du på lister. Inden du kan designe din tilmeldingsformular, så har du i forvejen oprettet din liste. Altså der, hvor du navngiver din liste og vælger, hvilke oplysninger eller flettefelter, som du vil indsamle fra dine medlemmer. Men nu klikker du på redigere ud for den liste, som du ønsker at lave din tilmeldingsformular for. Så kommer du videre, hvor du får detaljer for din liste. Og som jeg nævnte før, kan du se redigere i de indstillinger, som du lavede, da du oprettede listen. Men du skal altså klikke på fanebladet tilmeld. Hvis du endnu ikke har oprettet en formular til din liste, så ser det sådan ud. Men hvis du har mere end en formular tilknyttet listen, er det også her, du finder den. For eksempel hvis du ønsker at integrere den til din hjemmeside, altså give medlemmerne mulighed for at tilmelde sig direkte herfra. Det er det, der kaldes indlejringskoden, eller hvis du vil redigere eller slette din tilmeldingsformular. Men nu klikker vi på opret side, så vi kan komme i gang. Herinde bliver du stillet over for en del forskellige valgmuligheder i forhold til design og tekst. Det første du skal gøre, det er at give din formular et navn. Her nedenfor i Redirect URL, der får du muligheden for at vælge ja, og derved sende dine medlemmer videre til en anden internetadresse, hvor tilmeldingen foregår i stedet. Men vi bliver altså her at designe formularen og lader den derfor blive stående som nej. Hvis du godt kunne tænke dig en anden font på de betegnelser af de medlemsoplysninger, du ønsker at få, så kan du ændre det her i font. Husk, at du hele tiden her i Se Preview kan følge med i, hvordan dit design det ser ud. Hvis du er god til det her med CSS, så kan du rette din styling af din formular her. Eller du kan vælge at beholde det nuværende design, som vi gør her. Du kan også vælge at indsætte dit logo eller et andet billede. Men husk maks 2 MB og kun formaterne PNG, JPG eller GIF. Her i tekst, der skriver du din besked til det kommende medlem. I tekstboksen, der kan du ud over standardmulighederne for tekstdesign ligeledes indsætte et link, hvis du klikker på det her symbol yderst i højre spalte. Der er i forvejen skrevet en tekst i tekstboksen, men du kan altså sagtens skrive noget andet, hvis du hellere vil det. Her der beholder vi dog teksten, men ændrer en lille smule på udseendet. Her nedenunder i medlemsbetingelser Redirect, der kan du lede dit medlem til en anden side, hvorpå de kan læse om dine medlemsbetingelser. Det vælger vi at gøre her, men hvis du ikke vil det, så kan du bare, som du kan se her, så kan du bare indtaste dine medlemsbetingelser i den her tekstboks. Men her der indtaster vi altså en internetadresse, som medlem kommer til, når de vil læse medlemsbetingelserne. Nedenfor der skal du også vælge, hvad der skal stå på den knap, som medlem trykker på, når oplysningerne er udfyldt. For eksempel tilmelder nu. Du kan også give din knap en anden farve, og du kan ændre på størrelsen. I den sidste Redirect URL, der kan du i stedet for at skrive en tag i tekst her, når medlemmet har tilmeldt sig, igen linke til en anden internetadresse til formålet. Vil du ikke det, så lader du den i stedet for at stå på nej, som den gør her, hvorefter du kan skrive din tag i tekst i tekstboksen nedenfor. Det kunne fx være noget af det her. I den her tekstboks, der får du i øvrigt de samme muligheder for f.eks. at linke til din hjemmeside og for at designe, som du har fået ved de andre. Her til sidst, der skal du huske at tage stilling til dine flettefelter på din formular. De her felter, du ser her i vælg felter, der skal vises, det er de felter, du gjorde aktive, da du oprettede din liste. Du kan vælge imellem de her 2 ikoner ud for dine felter. Hvis du vinkler øjet af, så bliver feltet synligt i tilmeldingsformularet, men er stadig valgfrit for medlemmet at oplyse. Og hvis du vinkler både øjet og udråbstegnet af, så gør det påkrævet for medlemmet at udfylde feltet. Altså de skal skrive deres oplysninger i feltet. For eksempel kan vi som her gøre det påkrævet for medlemmet at oplyse e-mail og mobilnummer. Og vi kan gøre det valgfrit for dem at oplyse køn og postnummer.
Husk, at du hele tiden kan følge med hernede i Se Preview, og så se, hvordan din tilmeldingsformular ser ud for det kommende medlem. Og du skal også huske at klikke igennem, når du er færdig, eller når du vender tilbage til formularen senere. Det her, det var oprettelse af tilmeldingsformularen. Tak fordi du så med.